hedder Marie. Jeg hedder Mark. Og vi er elever på 10. klasseskolen Øresund. Velkommen til. Kom indenfor. Her på 10. klasseskolen Øresund, der har vi 8 forskellige linjefag. Der er medie-IT, der er karriere, der er international, der er kunst og design, der er drama og musik, der er naturfag, der er idræt og der er baserne. Gennem de nederlag. Jonathan Giardria, gennem de nederlag. Jonathan Giardria, gennem de nederlag. Hvorfor skal man vælge 10. klasseskolen Øresund? Det skal man, fordi det er et tilbud til unge mennesker om at blive fagligt dygtigere, hvis det er det, man har behov for. Det er et tilbud om, hvis man er rigtig meget i tvivl om, hvad skal man med sin fremtid, jamen så er der rigtig mange muligheder på 10. klasseskolen Øresund for at få afprøvet lige nøjagtigt det, man har brug for at få afprøvet. Og så skal man det, hvis man synes, jamen jeg ved egentlig godt, hvad det er, jeg vil, men jeg er ikke helt sikker på, at jeg er moden nok endnu til lige at klare det. Og der kan det være en god idé at lave det skifte mellem 9. klasse og så tage 10. klasse med som et overgangsår, hvor man ligesom får lært nogle af de ting. Fordi vi betragter jo 10. klasse som værende starten på en ungdomsuddannelse i højere grad, end det er afslutningen på en folkeskole. Så det er derfor, man skal vælge at gå i 10. klasse, og man skal også vælge det, hvis man måske har haft en rolle i sin gamle klasse, som man måske er lidt ked af, og som man måske godt gerne vil have lagt bag sig. Det kan være, at man har været klassens klovn eller på anden måde, men det vil man egentlig gerne gøre op med. Så er det altid chance at komme ud og komme ind i en ny klasse. Ingen kender en, og man kan få lov til at fortælle sin nye historie om sig selv. Derfor så skal man vælge 10. klasse.